er på vej til dig. Julemand lige er ude efter næsen med varme huer på. Måske i flyvende fart. Er vi der ikke snart? Bom, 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 bom. Vi tre vi går og falder i stav, eller cykler i staver. Altså hvornår bliver det jul og gaver? Tæl mig. Mig. Hop, hop. Bare blive ved med at cykle. Og cykle. Og cykle, cykle, cykle. Det er første gang jeg har sunget over et hop.